Ja, så har Plan- og Teknikudvalget haft møde her mandag formiddag, og vi har haft rigtig mange spændende sager på dagsordenen, og jeg tror nok noget af det, som har interesseret de fleste, det var de nye vindmøller ude i Ulvemosen. Et enigt udvalg besluttede at igangsætte ny planlægning af VVM, lokalplan og kommuneplantillæg, sådan at projektet kan blive taget stilling til igen på et nyt plangrundlag. Derudover så havde vi også en anden sag omkring en landsbypulje, som vi kunne fordele. Og her havde udvalget 7 gode ansøgninger at vælge imellem, og vi valgte at tilgodese Nymindegab og Ho. Og det er sjovt nok omkring den gamle bro oppe i Nymindegab, og det er omkring den gamle havn i Ho, hvor vi nu sponsorer henholdsvis 54.000 og 42.000, således at man kan komme i gang med de projekter, som man har ønsket lokalt ude de pågældende steder. Endelig så har vi sagt til Bødkerhuset i Tistrup, at de gerne må få lov at nedtage bagbygningen, som ellers er erklæret bevaringsværdig. Vi har vurderet frem og tilbage, så de nedtager så meget af den, som det overhovedet kan lade sig gøre. Og så skal den opføres igen i samme stil og gerne med bevarelse af så mange historiske ting fra den som overhovedet muligt. Hvis du synes, at du har lyst til at høre mere, læse mere, så når dagsordensreferatet kommer på kommunens hjemmeside, så har du 1066 sider, du kan bladre igennem. Det har vi andre været igennem, og jeg ønsker dig rigtig god fornøjelse.